Sådan en lømmel. Jeg vidste på, at der er noget maskepi mellem de to. Det skal nok passe, Frida. I der på hat med hinanden. Lad være med at sidde der og prøve på at være morsom. Og Ida Johansen kender sine lus på gangen. På trappegangen. Idiot. Hvad siger de? Nej, det var min mand. Det er Kåre Anker, de taler med. Der kommer en herre, skal tale med mig i aften. Han kan ikke være før efter 10. Kunne de ikke bede deres mand være så venlig at gå ud og lukke ham ind? Kan de virkelig nok tage imod gæster i aften? Jeg mener, tusind tak. Fik du ikke det sidste år? Jeg er stor på det. Det kan hun stadig være. Men det er nat med at få roller. Hun har heller ikke råd til at holde pige mere. Og det er sivet ud. Hvorfor? Og svær med dem. Hvorledes lever de? Nå, er det dem her, Munk? Jo, jeg ringede på for at spørge, om de ville glæde mig med deres selskab på vores lille aftenlige spaceretur. Men jeg ser, ja, i parentes bemærket, deres ganske nydelige påklædning, at de venter besøg, så vil jeg ikke forstå. En anden gang, Munk. En anden gang. En anden gang, det lyder forjættende. Hvem sætter ikke sin lid til det forjættende, når det gælder at møde dem, madame? Men må jeg have lov at spørge dem, hvornår ser man dem på scenen igen? Jeg bliver aldrig træt af at spørge. Og jeg ikke at sige det, men jeg har trukket mig tilbage. For bestandigt. Jamen, det er jo ganske urigtigt overfor deres store publikum. Ja, det er værre end en forbrydelse. Det er en dumhed, som Voltaire sagde. Nej, de minder nok Tyrann. Ja, det er Tyrann. Ja, man bliver gammel og forkalket. Au revoir, madame. Au revoir, herr Munk. Glem så ikke spaceret turen i morgen. I morgen. I morgen skal I ikke svigte dem. Godnat.